Det er jo gået sindssygt hurtigt. Han er blevet sigtet for alt muligt, både for seksuel misbrug, sextrafikering og smugling af våben. Han blev anholdt mandag lokal tid, 6 måneder efter at myndighederne begyndte på efterforskning om de seksuelle overgreb, og rensede hans luksuriøse hjem i Los Angeles og Miami. På trods af de mange anklager og beviser, var Diddy stadig straffri. Hej, og velkommen tilbage til musikbranchens mørke side. Mit navn er Simon, og i studiet sidder jeg sammen med eksperten Christian. I dag skal det handle om ingen andre end Sean Diddy Combs, og også kendt som Puff Daddy, eller bare Diddy. Han har jo i mange årtier været et kæmpe ansigt i den amerikanske musikbranche. Men her på det seneste har medierne ikke lagt vægt på hans karriere og musik, men mere på alle de andre ting, der er blevet anklaget for. Ja, og Diddy, som vi også kalder ham, har jo været et kæmpe ansigt inden for hiphop-kulturen og har haft meget stor indflydelse på den. Han har gennem sit pladeselskab Bad Boy Records haft stor succes og arbejdet med de største kunstnere inden for både J. Cole, B.I.G. og på det seneste har der været sindssygt mange sager, som er sprunget frem, der anklager Diddy for diverse ting. Nogle af dem er sex, trafikering, smugling af våben, udnyttelse af kvinder, magtmisbrug, trusler, arrangementer af større sexorgies. Det hele startede faktisk i 2008, hvor de første sager begyndte at komme frem. Dog skete der ikke rigtig noget med disse anklager. Det som gjorde, at han kom i rampelyset, skete for cirka et år siden, i november 2023, hvor Diddys ekskæreste og sanger og skuespiller Cassandra Elizabeth Ventura stod frem og sagde, at han havde misbrugt hende seksuelt og fysisk. Combs, who lived in this $50 million Miami mansion, is now in an isolated unit of a federal jail in Brooklyn known for miserable conditions. Han skulle efter sigende have slået hende, anfald af raseri. Derover skulle han også have tvunget hende til at deltage i de her såkaldte freak-offs, som ofte med andre mænd, typisk sexarbejdere, som vil betale ham for deltagelse i de her seksuelle aktiviteter, og det var mens Diddy så på. Den her sag endte hurtigt i et forlig. I dag skal vi jo tale med professor Christian Tange Meyer fra Kriminelle Adfærd afdelingen fra Aalborg Universitet. Tak fordi du vil være her. Jamen selv tak. Professor Christian Tange Meyer har i mange år haft at gøre med de her kendisser, som begår kriminalitet, såsom O.J. Simpson og Paris Hilton. Men lige nu er der et andet fokus, som er på rapper Diddy. Vi kan jo lige så godt springe direkte over til det første spørgsmål. Og hvem er Sean Diddy Combs egentlig? Jo, altså man kan jo sige, at Diddy var en musiker, som har haft kæmpe stor indflydelse i det amerikanske musikindustri i rigtig mange år. Hans pladeselskab Bad Boy Entertainment, som blev grundlagt i 1993, har blandt andet arbejdet sammen med store navne som Mariah Carey, Method Man, Aretha Franklin og Mary Jane. Mange mente jo, Bad Boy Entertainment var noget mere end bare et pladeselskab. Ja, helt sikkert. Bad Boy Entertainment er jo kun et pladeselskab udadtil, men Diddy har jo også brugt brandets navn til at trafikere kvinder mellem stater og smugle våben henover en langvarig periode. Lad os tage det hele fra starten igen. Christian, du nævnte jo, at anklagerne mod Diddy har rødder tilbage til 1990'erne. Men hvad er det præcis, der gør, at disse anklager eksploderer nu? Det skyldes jo faktisk flere ting. En af de store ting, det er den her MeToo-bevægelse, som har gjort det meget lettere for ofre at stå frem, også selvom det er mange år efter overgrebene fandt sted. Men der er også noget konkret, som har sat gang i sagen igen. I november 2023 valgte Diddys ekskæreste Cassie at stå frem og tale om de oplevelser, hun har haft med ham. Sean Diddy Combs has been arrested in a Manhattan hotel this evening. Her har hun blandt andet beskyldt ham for vold, både fysisk og psykisk, og for at have tvunget hende til at deltage i de her freak-offs. Og det er de her seksuelle arrangementer, som ofte involverer andre mænd og sexarbejdere. Altså det virker jo som om, at der hele tiden dukker nye anklager op mod Diddy. Hvad er det, der gør, at han kunne slippe afsted med det her så længe? Jamen, det er jo faktisk et mega interessant spørgsmål. Diddy har jo været en stor del af musikverdens elite siden 90'erne. Og med hans mega succesfulde pladeselskab Bad Boy Records kom der også en enorm magt og indflydelse
på resten af branchen. Mange af dem, der har beskyldt ham for misbrug og dårlig handling tidligere, har slet ikke haft den samme platform, ressourcer eller netværk til at kæmpe mod ham. Og det her, det er så et mønster, vi ofte ser, hvor magtfulde personer bruger deres position til at tvinge folk til tavshed. Så jeg vil faktisk sige, at den her sag handler ikke kun om Diddy som individ, men også hele den her kultur, som han har skabt. Lige præcis. Han har bygget et miljø, hvor magt, kontrol og frygt er blevet helt normalt. Der er blevet nævnt de her freak-offs, hvor kvinder bliver tvunget til at deltage i seksuelle aktiviteter mod deres vilje, ofte i Diddys egne hjem. Og det her mønster af kontrol og magt er centralt i flere af de anklager, vi nu ser, der er mod Diddy. Det vi ser er ikke bare en enkelt mands dårlige opførsel, men et mønster af kriminel adfærd, der strækker sig over årtier i musikbranchen. Og så er der også trafikeringen af dimensioner, fordi det er jo egentlig en meget alvorlig anklage. Og hvad er det egentlig? Jamen, flere kvinder, de er jo stået frem og har sagt, at de er blevet flået rundt i USA til såkaldte fester under påskud. Det var for arbejde eller for at møde en vigtig person. Men da de så ankom, befandt de sig i en situation, hvor de slet ikke havde kontrol over, hvad der skulle ske, og mange af dem fik taget deres pas eller ID og blev overvåget. Og hvordan er reaktionen fra andre i branchen? Er der nogen, der støtter anklagerne? Det, der faktisk er interessant, det er, at der nu er flere, der er begyndt at tage afstand fra ham. I starten var der rigtig meget stilhed, men efterhånden som anklagerne er steget, har vi nu set kunstnere som Mary J. og Jay-Z forsøge at distancere sig lidt fra ham. Men Jay-Z har faktisk også under hele det her forløb været i mistanke om at være skyldig i nogle af de her sager. Så det bliver meget spændende at se, hvordan han bliver involveret i sagen. Okay. Men hvad er det egentlig, vi ved om den her retssag? Vi ved ikke så meget nu, altså vi er stadig i de tidligere faser af sagen. Diddy, han har jo nægtet sig skyldig i alle anklagerne, men der er allerede blevet indsamlet rigtig mange beviser, og flere kvinder har meldt sig som vidner. Retssagen, den kan stadig tage mange år. Det ser ikke godt ud for ham. For hvis han bliver dømt, der kan vi jo sagtens tale om en livstidsdom. Hold da op. Der har også været problemer med det her bevismateriale fra hans boliger i Los Angeles og Miami. Og hvad er det egentlig, vi ved om det? Ja, altså der er jo rigtig mange meninger omkring ransagningen af hans ejendomme. Agenter, de har ransaget hans hjem flere gange og fundet både dokumentation og videooptagelser, som gør ham skyldig i nogle af de her rigtig alvorlige anklager. Men meget af bevismaterialet er faktisk endnu ikke blevet præsenteret i retten, så vi ved stadig ikke, hvor stor indflydelse det her bevismateriale det får i sagen. Okay, fordi det er jo egentlig skræmmende at tænke på, at det ligesom virker som om, at musikbranchen har været i stand til at dække over disse ting. Og det er også vildt, det har varet så længe. Ja, og det er netop det, der kan ændre sig nu. Fordi med stigende mængder af folk, der tør stå frem, og pres fra de sociale medier, der bliver det altså meget sværere at skjule dårlig handling. Diddy-sagen, den kan meget vel være den sag, der gør, at flere står frem, og vi ligesom kan nedlægge den her mørke side af musikbranchen. Tak for din viden og tid. Det har været mega spændende samtaler at have med dig. Selv tak, det har virkelig været en fornøjelse at være med. Og tak til lytterne for at følge med. Husk at tune ind på det næste afsnit, hvor vi ser nærmere på flere skandaler, der ryster musikverdenen.